to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Step into my heart and leave your cares behind. Welcome to my world. Live with you in mind. Knock and the door will open. And you will find. Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. Ja, egentlig er det jo ikke min verden, vi skal ind i. Vi skal til gengæld ind i Ole Jacobsens verden. Der er rigtig mange i Randers, der kender Ole Jacobsen, fordi han er den utraditionelle fotograf. Velkommen til, Ole. Jo, tak. Og du er en utraditionel mand. Er det rigtigt? Ellers kan du ikke være en utraditionel fotograf, vel? Jamen, så er det nok rigtigt. Så er det rigtigt? Ja, så er det rigtigt, ja. Ja. Altså, hvis det giver kunder i butikken, så er det nok godt at være utraditionelt. Ja. Men hvordan kom du på, at det skulle være den utraditionelle fotograf? Eller, nu hedder det bare den utraditionelle, nu tager jeg fotograf med, fordi det er det, du er. Det startede i sin tid med, at jeg gik rundt og lavede billeder til udstillinger, sådan noget med en make-up-artist. Og det var altid hjemme med mig, det foregik, og det var lidt noget bøvl. Så prøvede vi at finde et billigt butikslokale. Og det gjorde vi så, og det var kun for at lave sådan ting. Så lige pludselig så kom der nogen, der gerne ville fotografere os. Og det var ikke det, der var planen, men så var der en forretning. Og det var faktisk hende, der fandt på navnet. Og det tog mig faktisk lidt over sådan lige at vende mig til det. Men nu synes jeg, det er rigtig fint. Men der stilles jo krav til dig, hvis du kalder dig den utraditionelle. Så har folk vel en forventning om, at så er det ikke et almindeligt foto, som hvis jeg gik ned til Jens Hansens fotobutik og fik taget et foto, når jeg skulle giftes. Så skal der vel være noget kreativitet inde bagved. Det lå vel også i ideen. Ja, det er lidt noget bøvl. Det gør det meget mere besværligt. Men det gør det også meget, meget sjovere. Fordi folk de forventer jo, at jeg gør et eller andet. Så det, jeg har jo egentlig, hvad skal man sige, meget friere rammer, end mange andre de har. Så det er sådan meget på gefyl. Altså, det der med, når der kommer nogen ind og skal forfære, som det er bryllup eller er almindelige mennesker. Jeg ved aldrig, hvad jeg gør. Det er sådan noget med, altså der er jo forskel på mennesker. Og så, altså, hvad skal man sige, der er meget psykologi i det. Og ligesom på at finde ud af, sådan og sådan. Og så bare derude, og så have det sjovt med det. Og så ender det som regel med et eller andet, som man ikke havde regnet med. Så det er ikke sådan, at du sidder hjemme og forbereder, inden at der kommer en kunde i butikken og skal have taget bryllupsbilleder. Forbereder, hvor skal det her billede foregå henne, og hvordan skal opstillingen være. Det er noget, du tager beslutninger om i sekundet, de træder ind ad døren. Ja, det er det. Men du har nogle rammer, du vil arbejde indenfor. Ja, ja, bestemt. Altså, og derfor er det også vigtigt, det der med, at inden man skal på en opgave, der er nogle ting, man altid skal gøre lige den hver gang. For så ved man, så glemmer man ikke nogen af de faktuelle ting. Men det er sådan noget med at føle sig lidt frem. Og så ender det tit i noget, som jeg ikke har regnet med. Men det er også andre mennesker, der er bare sådan lidt, ro på. Jamen, så gør vi det. Men jeg tror, det er vigtigt, at indholdet i billederne, det er sådan noget med, at folk vil sige, nej, det er mig. Og det der med at se sig selv på en positiv måde. Altså, det du mener med, at det er mig, det er, at det skal afspejle de mennesker, der er billedet, skal helst afspejle, hvordan de egentlig er som personer. Er det det, du mener? Ja, for eksempel to billeder af dig i går, så siger folk, at det er Stig. Altså, hvor man ser personligheden. Men man kan jo altid lave et billede, som er photoshoppet ihjel, og se perfekt ud, men det er upersonligt. Og jeg kan også godt lide, at der er nogle følelser i billederne. Altså for eksempel tage bryllupsbilleder, det synes jeg er vigtigt, at der er følelser. For det er jo faktisk det, det handler om. Men også det der med om det er børn eller et eller andet. Altså man kan også se mennesket bagved. Og det er også derfor, da jeg startede med fotografiet, der blev jeg så meget fascineret af en, der hedder Henri Cartier-Bresson. En gammel fotograf, der havde et eller andet valgsprog med øjeblikket. Og det er det der med hele tiden lige at finde, der var han. Altså, det rigtige tiendedel sekund. Det magiske øjeblik, på, der måske var 2 sekunder, lige ramte den. Lige præcis. Lige, altså for eksempel også, hvis man tager en række
billeder af, af portrætter af mennesker. Så nå, de er fuldstændig ens. Nej, der er altid en anden lille forskel, som gør, at det måske lige det billede er bedre end det lige før. Ja. Når nu folk kommer ind til dig og skal tage et bryllupsfoto, jeg går ud fra, at det er det, du laver rigtig meget af, blandt andet. Det vil, når folk bliver gift, så er de gerne vil bruge penge på en fotograf for at få lavet noget, der kan stå til evig tid. Hvor lang tid bruger man så på sådan en opgave? Er det forskelligt? Det er meget forskelligt. Altså, jamen, det kan være en time, det kan være to. Altså, alt efter, hvor meget man skal omkring. Men eller, altså, jo, det er rigtigt, der er meget bryllup. Men det er faktisk alt det andet, der er mest af. Altså, der kom noget, der hed en finanskrise eller sådan noget. Den har jeg hørt om. Ja, det, og det var der også mange brudepar, der gjorde. For det første, der er ikke så mange, der er gift med, som der har været. Og der var jo på et tidspunkt, der gik meget banks, jeg skal lige låne 150.000, vi skal lige holde en lille fest. Det gør man ikke mere. Så derfor er der ikke så mange af dem mere. Men der er rigtig meget. Der er lige for, der er flere guldbryllupper nu. Eller billeder til guldbryllupper, end der er til bryllup. De har også haft hele livet til at spare op i det. Og også det, til, ikke? Jamen, lige så meget gaver til guldbrudepar. Okay. Men der er også kommet en anden trend. Det er noget med at fotografere. Ikke i atelier, men ude. Jeg havde meget sjov en her i foråret, hvor guldbrudgommen var tidligere maskinhandler. Og den første traktor, han solgte, den vidste de, hvor var. Så gik vi ud og fandt og fotograferede hele familien på den traktor. Og det var det billede, han fik i gave. Det, sådan ting sker der meget mere. Det synes jeg faktisk, det er lidt sjovt. Og det kræver da meget tid for fotografen også at tage ud til forskellige steder for at lave de her billeder, ikke? Jo, altså. Frem for hvis du er atelieret, så har du, bliver den jo kørt ned, og så bliver billederne skudt, ikke? Jo, det er rigtigt, men det er også sjovere. Og for mig, det der med at have det sjovt, den tæller stadigvæk. Altså, jeg tror, at det, hvis det bare var ned med en hvid baggrund, og på samme måde hver gang, så er det kede mig ihjel. Altså, det kan godt være sådan lidt ekstra. Men det er også klart, når man kommer ud, man ved aldrig, hvad man kommer ud til. Udendørs for eksempel, at det gør jo ikke noget, at det ikke regner. Men altså, og man kan vel også blive flot, selvom det regner? Det kan det godt. Men altså, som man siger, så må man have en plan B. Ja. Altså, det tænder mig lidt. Altså, ja. Og ikke vide, hvad jeg vil løbe ind i. Men det stod vel ikke skrevet i kortene, da du var barn, at du skulle gå ind og blive fotograf. Interesserede du dig for at fotografere som knægt? Overhovedet ikke. Altså, jeg var født dernede i sidste årtusinde. Jeg tror faktisk året efter, at Chuck Berry skrev Johnny B. Goode, men det var en anden historie. Og nede i Beder. Og jamen, det var som barn, som er flest. Så flyttede til Værum her uden for Randers. Og jeg kan ikke huske, hvor sådan interessen den kom. Altså, jeg husker, jeg tog på Kunstmuseum. Og så er jeg sådan en lille lommekamera. Og det var det. Så var der noget med, at jeg har en lille søster, som skulle være med til at lave en udstilling. Hun tegner og sådan noget. Og på den udstilling, der var der to fotografer. Og så på den gård, vi havde, der var sådan en kampstensmue. Og den skulle de komme og få ferie. Og så blev jeg beordret ud at gå tur med dem søndag formiddag, hvilket jeg ikke gad på det tidspunkt. Men det gjorde jeg. Og brugte et par timer sammen med de fotografer. Den formiddag skete det. Og jeg har ikke tænkt på andet foto lige siden, og det lyder helt åndssvagt, men det er faktisk rigtigt. Og hvor gammel var du på det tidspunkt? 18-20 år, altså, vil jeg tro. Ja. Altså. Og alligevel var det jo ikke den uddannelse, du tog, for du tog en kontoruddannelse, ikke? Nej, og havnede på kontor? Jeg arbejdede på kontor, ja, men jeg er faktisk uddannet lagekspedient, okay. Det hed en gang med S.C. Sørensen. Ja. Jeg blev udlært, og var der en 3-4 måneder mere, det var ikke lige sagen. Og så kom jeg bare på kontor, hvor jeg arbejdede med trøjerimaskiner og landbrugsmaskiner og alt sådan ting. Ja, det var jeg faktisk i 12 år. Og så kom der jo også en krise der i starten af 90'erne. Og så kom der lige en lille marsorder, at jeg skulle finde en anden arbejde. Og så kom jeg faktisk i en af byens fotobutikker og i et minilab i 3 år. Og så var den der periode, hvor at den ultrasnille den opstod. Ja. Minilab, hvad er det for lige at forklare det for seerne? Ja, minilab, det er det der, hvor folk går ind og får lavet deres egne billeder. Der står sådan en lille maskine op bagved. Så jeg stod for at lave alle folks feriebilleder. Fremkalde dem, når ja, de kom ind. Ja. Det var dengang, der var noget, der hed papirbilleder. Ja, det var det moderne, ja. Ja. Og så havde jeg den der interesse altså, for foto, plus jeg var jo både dengang og nu vildt med motorsport, specielt Formel 1. Og så er foto jo en fantastisk interesse at kombinere med andre interesser. Så jeg prøvede på at komme ud og få ferie nogle
Altså vogn. Og jeg husker, så købte jeg en billet til det hollandske Grand Prix i Formel 1 i 80. Og jeg tog derned og tænkte, det var ude for tilskuerpladsen. Jeg tænkte, der var nogle gode billeder, jeg havde. Så jeg skrev til Bilen Motorsport, som det hed dengang. Og de ikke lyst til at købe nogen af mine billeder. Så fik jeg pænt brev tilbage med, ja, der var måske lige et par ting, jeg skulle lære. Sådan teknisk. Sådan, men så måtte jeg jo det. Og så endte det faktisk med, at jeg kom til at lave billeder for dem op igennem 80'erne. Og ham der redaktør, dengang kender jeg den dag i dag. Og så tog det gradvist ud. Så der var sådan en learn by doing-proces, du var i gang med faktisk, hvor du startede op til at blive bedre med at tage billeder. Som du siger, der var lige et par teknikker, du skulle lære på de første fotos. Så det er ikke fordi, du har været ude og tage den helt store uddannelse som fotograf for at lære de forskellige effekter og teknikker at kende? Nej, det er learning by doing. Jeg aldrig har fået en fotografisk uddannelse. Jeg er på kursus et par gange i Photoshop. Det er også det hele. Så det har jo noget at gøre med at prøve sig frem, ikke? Og det er også klart, at komme ud på for eksempel racerbaner. Der er jo andre fotografer. Så lærer man jo af hinanden og så videre. Ikke? Så det er... Så jeg måske også gjort nogle ting. Altså, jeg har gjort nogle ting, som man ikke kunne gøre, for jeg ikke vidste, at man ikke kunne gøre den. Og det er måske også den skæve vinkel. Og inden vi fortsætter snakken, så skal vi lige have et lille stykke musik her med Last Angels. So lately, been wondering, who will be there to take my place when I'm gone. You need love to light the shadows on your face. Shall fall and fall upon us all, and between the sand and stone, could you make it on your own? If I could, then I would. I'd go wherever you will go, way up high or down low. Så det, altså min drøm, det var jo at komme ind i Formel 1, altså komme ind på den anden side af hegnet. Og det er vel svært, det er vel ikke alle end hver, der kan blive akkrediteret til at komme ind og tage billeder der? Det er umuligt. Altså i en periode, altså jeg er jo med, seriøst med fra 97 og så til nu, ikke? I en periode, der var vi kun to i Danmark, der var akkrediteret til at komme ind. Det var så flot at være en af dem. Ja, og reelt er vi jo kun... Og nu er nu Ekstrabladet, Kevin Magnussen er kommet med Ekstrabladet, og nogle af dem, de har fotografer med også. Ikke? Men det er jo altså en håndfuld, der kommer ind. Så det var drømmen, der lykkedes. Når du så ender at tage billeder her til Formel 1, nu er der et billede her også, som vi kan se her i programmet, fra Formel 1. Faktisk er der to dage, der er en racerbil her, og så er der et billede af Michael Schumacher, som jo desværre har ligget i koma i stykke tid, men nu er vågnet op igen. Og så må vi håbe, han får et godt liv fremover i hvert fald. De billeder, du kommer ind og tager her til de her Formel 1-løb, bliver de så solgt videre til nogle magasiner, eller hvad? De bliver brugt i magasiner, aviser, bøger, alt muligt. Over hele verden, faktisk. Jeg arbejder sammen med Grand Prix Foto, som en hedder Peter Nygaard, som jeg følte også lærte at kende på racerbanerne for 30 år siden. Og han har brugt dem i sine bøger. Jeg ved, i sidste weekend havde jeg dobbeltside i Expressen i Sverige. Japan har vi lavet meget også. Så det er sådan, det er alt muligt. Står du så selv for at sælge de billeder til hele verden? Det må være noget af en uoverkommelig opgave, eller går du igennem nogle af de her fotobureauer, der findes? Ja, det går igennem Grand Prix Foto. Okay. Det er hans hovedpine. Ja. Og få dem solgt. Så jeg møder bare op og tager hjem igen, når vi er færdige. Og så får du en afregning gang imellem, når der bliver solgt fotos til de forskellige. Ja. Det er en meget god måde at gøre det på. Det synes jeg. Altså, det er jo... Formel 1 er jo stadigvæk min interesse og min drøm stadig. Så jeg synes, det er sjovt. Og nu er jeg nede på to løb om året eller sådan noget. Altså, mere er det heller ikke. Men det er også noget, det giver nogle idéer til, når jeg skal hjem og passe min egen forretning. Altså, de der Formel 1-folk, de gør altså nogle ting på en måde, som man godt kan lære af forretningsmæssigt også. På hvilken måde, for eksempel? Jamen, for først, når jeg står ude i et eller andet sving og venter på, at de der Formel 1 lige kommer braven, så ved jeg for eksempel, de fotografer, der er siden af mig, de er sandsynligvis bedre, end jeg er. Altså, alle dem, der er i Formel 1, det er verdens bedste. Alting, mekanikere og alt muligt.
Det er en businessverden, som man ikke kan forestille sig. Og alting er perfekt. Altså noget som... Jeg så en gang, hvor Formel 1-verden havde sit eget tv-selskab. Det var noget med 23 sættevogne, der kørte alt det der grej rundt. De stod parkeret. Parallelt. Altså centimeter. Det er vildt. Det er helt vildt. Ikke nok med det. De er fortløbende nummerplader. Det vil så sige, at de stod i nummerplader orden. Altså, det er derude. Det er da helt utroligt, altså. Ja, og sådan, når de holder ned i paddagen, for eksempel når altså motorhomes i gamle dage, det var en anden bus. Altså, McLaren og vinde ved dem, det er 3-etagers hus, de bygger til hver løb. Og det er virkelig 3-etagers hus, hvor der er, vi spiser en morgenmad ved dem, ikke? Og så op på første sal, der er mødelokaler, op på tredje sal, afslappning. Og så er der kabiner til kørende og sådan noget. Det samme med Ferrari. De har også 2-3-etagers bygninger med. Red Bull, det er helt hysterisk. Der er heller ikke noget sted, der skal mange penge til, for at få det til at løbe rundt. Altså med de store setups, der køres, ikke? Det er rent vanvid. Ja. Men det er jo fascinerende at være med til. Altså, det er jo altså, det er utroligt. Ja. Altså, og så lever man meget godt, når man er der. Det er sådan en anden ting. Så det er også et stort plus. Ja, det synes jeg. Og det er jo godt, man kan kombinere hobby og forretning på den måde, ikke? Jo, det... Fordi man siger, Formel 1 har været din hobby igennem hele livet. At du samtidig har mulighed for at gøre det til en forretning, som du kan tjene en skilling på, så er det jo ikke så dårligt. Nej, det må jo det, der er målet, ikke? Ja. Jamen, jeg tror også, at man har det ene liv. Og så kan man lige så godt prøve på at få noget ud af det. Altså, og det er stadigvæk det, jeg siger med foto. Altså, nu kan jeg også godt lide musik. Og det er da også fået mig tæt på nogle af de forskellige danske stjerner, ikke? Altså, og det der vil ske, og Bamse, for hvor du selv har været med, ikke? Jamen, det er alle de oplevelser, som jeg ikke ville have fået, hvis jeg ikke var fotograf. Det er det. Altså, du er også, hvad hedder det... god til at egentlig kombinere din interesse for at tage billeder og sådan ting til egentlig også at tage del i samfundsdebatten, synes jeg også. Er det noget, du gør bevidst, eller er det bare fordi du, altså når jeg siger samfundsdebatten, så er du debattør på mange områder inden for hvad der foregår i politik i Randers Kommune for eksempel, og i det hele taget er du heller ikke bange for lige at stå frem og sige noget, hvis der er noget, du synes, der er helt skævt eller helt galt i medierne? Det er jo sjovt. Altså det er jo... Jeg ved jo også, at jeg bliver hørt. Altså i kraft af den forretning, jeg har, det gør så, at det er nemmere at roe folk op. Og jeg siger bare, hvad jeg synes. Og det er jo nemmere at sige det højt, end at gå og mumle over hjørnet og sige, at det er også for dårligt. Altså, så er jeg bedre ud og prøve simpelthen at præge tingene. Og jeg har faktisk meget morskab ud af det også. Og også den vej omkring, inden lærte mange politikere at kende. Fra forskellige partier. Og egentlig for nu er hvor seriøse og behagelige mennesker, de er. Så det er sjovt. Du glæder dig vel også til, at der bliver valgkamp hver gang, for du så får jo så mulighed for at tage nogle billeder af alle de politikere. De skal jo have taget billeder til deres valgplakater, og hvad ved jeg. Det er faktisk en rigtig god forretning. Ja, det kan jeg forestille mig. Så jeg glæder, specielt kommunalvalg. Ja. Der er rigtig mange af dem, så jeg glæder mig til om 3 år igen. Ja, der kan også snart komme folketingsvalg, jo. Så er der vel også nogle lokale kandidater, der skal tage nye billeder til plakaterne. Nej, ikke så meget, for det bliver som regel gjort centralt i København. Nå. Der har jeg ikke rigtig fået fingrene indenfor endnu, men det kan jo komme. Altså. Det er det. Ja. Er der nogle opgaver, som du siger nej til, hvor du siger, at det her det vil jeg simpelthen ikke lave af forskellige årsager? Nej, det synes jeg ikke. Altså, lad os sige, der er nogle opgaver, jeg går mere ud af at få end andre. Altså, jeg er bedst til mennesker. Altså, det der med at blive decideret reklamefotograf, det bliver jeg aldrig. Nej, det der med at stå og bruge en time på at tage billeder af 2 bananer, der skal bruges et eller andet sted, eller æbler, eller hvad pokker det ellers er, en burger, eller hvad, det gider du ikke rigtigt? Nej, jeg mener heller ikke, jeg er god til det. Altså, og det er også fordi, at hvis det ikke interesserer en, så tror jeg så... Nå ja. Men det der med mennesker i alle mulige sammenhæng, ikke? Det er sådan, det er spændende. Eller, altså, tag Formel 1, hvor ting sker, ikke også? I går forfærd, jeg er middel eller marked i Kalø. Og der har vi jo et flot billede her også, fra det her utroligt flot foto, altså. Jamen, det er jo klart middelaldermarked, det er jo sådan nogle boder og nogle ting og sager, og så er det jo noget med nogle ridder og nogle ting og sager, der skal slå hinanden ihjel. Og der var også noget med nogle rytter og nogle kampe og sager. Og det der billede, der er på nu, det er jo, så lavede de sådan en bål på tværs af marken, så redde de hesten igennem. Det var jeg faktisk en anelse imponeret over, de kunne få hesten til at gøre.
Og det er jo, et billede, som er sjovt, ikke? Og der er noget dramatik i, for der er ild og heste og, sådan noget. Det er spændende. Ja. Så ting er der jo ikke så meget for, men ellers så alt, hvad der har med mennesker at gøre, det tager du gerne billeder af i hvert fald. Ja. Og du har jo, nu sidder vi her på Graceland her, og, der er jo her i, vores system her, der er jo også et billede af, ejeren af Graceland, Henrik Knudsen, ja. Der bliver fotograferet foran en swimmingpool, havde han sagt. En stor pool. Fortæl mig lige historien bag det billede. Det er meget sjovt. Det var i sommerferien, det må så være for 4 år siden, hvor jeg bragte rundt i en anden skov ude i Midtjylland, og så ringede telefonen, og det var Henrik. Han var virkelig oppe at køre. Det var helt fantastisk. Han havde fået gravet hul i jorden herude. Det skulle hans kælder. Han synes, det var helt vildt stort. Og man ikke lige kunne tage et billede af det. Så det kunne da godt. Og så sagde, der skal sgu noget vand i, og der skal nogle ting og sager. Og så tog det hele ved sig. Og vi tog ud af marsken og tog det hul. Og så fandt nogle billeder i arkivet fra, tror det var Tors Minde, folk derude at bade. Og lagde dem ned i. Og så fjernede himlen og satte den anden himmel på. Og inviterede Henrik ind i atelieret. Og fik ham til at stå og se alle fader lige ud. Og satte det hele sammen. Altså, det er en fint meget sjov billede ud af det. Et lille kunstværk, vil jeg næsten kalde det, ikke? Jo. Og det er jo virkelig, altså, du har trods alt også brugt noget tid på photoshopping her. Men ja. Når man ser dem bade rundt her i, billedet, er det så det hul, der blev gravet til Graceland dengang, hvor du bare fyldte vand i, og så bader de det? Ja, det er det. Altså, hul, det er det. Det er faktisk lige præcis det hul, vi sidder i nu. Ja. Så ham, der svømmer rundt, det er det der? Nej. Jamen, det er fantastisk. Ja. Hvor tit vil folk, altså det her Photoshop, er det ved at tage overhånd? Du har mange forskellige typer. Vi har også de her bryllupsbilleder, som vi så tidligere. Men det her med Photoshop, er det noget, folk forventer, når de får taget billeder i dag hos en professionel fotograf? Jeg ved ikke, jeg personligt synes jeg, at Photoshop er taget overhånd. Det er ligesom om, at når man så tager man halvdårlige billeder, så gør man det godt i Photoshop. Der mener jeg, altså, det er en omvendt vej. Altså, lave et billede, der duer. Så er der ingen grund til at gøre en masse Photoshop. Så jeg, selvfølgelig bruger jeg det, men jeg prøver bare på at undgå det, for jeg godt, altså, jo mere Photoshop man bruger, jo mere unaturligt ser billederne ud, eller ser folk ud, ikke? Ja. Så man, altså, har folk en bumse, så bliver den fjernet, og der bliver lige slammet op, hist og pist, og, men der vil jeg gerne stoppe. Men jeg synes ikke sådan, at folk kommer og forventer det, altså måske næsten tværtimod. Så det er ikke sådan, at kunderne nogle gange bestemt beder om, at jeg har de her rynker her i panden, kan du ikke sørge for at fjerne dem på fotoet, for dem vil jeg ikke have med? Så gør du det selvfølgelig, hvis de beder om det. Sådan noget. Ja. Men er det noget, du kunne finde på at gøre selv, uden de spørger? Nej, aldrig. Nej. Og det er sådan en holdning, jeg har, fordi altså, jo, en bums. En bums er jo noget, der kommer og går. Den tager jeg. Men alt andet, det rører ikke. Hvis man har et ar heroppe, så skal det ar helst blive siddende. Ja, så fjerne det, hvis folk de beder om at fjerne det. Ja. For ellers synes jeg jo, det er det samme som, så folk de kommer ind og bliver forfølt mig, så får de billede til en år. Synes han, jeg var så grim. Altså, med også lidt respekt for de mennesker, der kommer ind. Ikke? Så altså, det undgår jeg helst. Altså, det var en gang, jeg var til et bryllup, hvor bruden egentlig godt mente, at manden kunne tåle til noget mere hår. Det fik han så. Okay. Ikke? Det er nok den mest ekstreme. Ja. Men jeg tror også, at folk er lidt trætte af Photoshop. Ja. Fordi det bliver simpelthen for meget. Og man kan også sige, at gå lidt tilbage til de gamle dyder, der man satte en film i kameraet. Der var du altså nødt til at, for at sige på dansk, klappe ballerne sammen og gøre det ordentligt fra starten. Den vil jeg gerne til nu. Altså, prøv at sige, når man er skudt, så er den der. Ja. Det er formålet med det. Ja. I dag der er der jo mange, der gør det, fordi digitale kameraer, som du sætter ind på, det er meget let i dag bare at skyde løs, og det vil sige, at man får bror Jens til at rende rundt og tage billederne til brylluppet, og så håber man, at komme ud i haven, og så tager man et billede selv, og bror Jens han tager lige det her billede her, og så kan han photoshop det, og så har vi bryllupsbilledet på plads, eller fødselsdagsbilledet, eller hvad der selv er. Er der en stor konkurrence fra det her i dag? Kan du mærke en forskel i dag i forhold til for 20 år siden, da du startede ud med den utraditionelle? Jamen, det er det da. Altså, der er der mange flere. Altså, man bruger jo også billeder anderledes i dag. Meget af de kunder, jeg har, det er faktisk voksne mennesker, hvis man siger på en måde. Altså, unge mennesker, der er det fint, når de ser på en iPhone, og huhaj, hvor det går, ikke? De har ikke den der idé om, at skal have noget på papir, hvad mindre skal være stort og noget specielt. Ja. Så det betyder helt sikkert noget. Altså, det må man bare forholde sig til. At det er måske noget mere andet. Altså, jeg tror aldrig, jeg har solgt så mange store billeder, som jeg gør nu. Hvor du laver fast i en ramme til dem, så folk får leveret det færdige produkt, eller hvad du gør der? Det kan jeg gøre. Altså, det vælger folk selv, ikke? Men
Man siger op til 1,5 gange 2 meter. Det er så sjældent, ikke? Altså, men på lærred og alle mulige ting. Og også, hvor man sætter flere billeder sammen i et billede, det bliver også brugt meget. Altså, og det kan man altså ikke med sin telefon eller sin lille kamera. Nej. Og der sker altså også det, at folk siger, at det der onkel Jens, han klarer lige den her konfirmation for os. Og for Jens, han har altså et godt kamera for dem så at vide. Nå. Så kommer de med billeder om bagefter, så dygtig var han nok heller ikke. Kan du redde dem her? Det har jeg altså oplevet flere gange. Ja. Og så må man ind med Photoshop. Og det er jo lidt ærgerligt. Det er lidt af det, som Kodak var fremme med, eller en pocket eller så fremme. Men livet kan ikke tages om. Det skal jo tages nu her, så man gør altså glip af en stor oplevelse og få den ned til minderne, hvis ja. Det er, at den, der skulle være fotograf, ikke tager nogle ordentlige billeder. Ja. Altså, som sagt, jeg rettede nogle ting for folk, og sige, det er løgn det her. Altså, ja. Er folk blinde? Altså. Og et godt kamera gør det ikke alene jo. Det handler jo om den, der står bagved, der sørger for at få de rigtige perspektiver og sørger for, at det hele taget, at teknikken også fungerer, ikke? Jo, men det svarer til at gå ud i byggemarkedet, Bauhaus lige ved siden af, og købe det bedste værktøj, de har. Du kan ikke bygge et hus af den grund. Altså, og sådan er det jo bare. Men der er der mange, der går rundt og tror, huha, vi er gode til det her, men sådan er det, men de tror, at det bliver ikke bedre, altså. Sådan er det bare. Ole, hvis vi herinde, vi skal til at slutte her, skal kigge på et par af de billeder, som du selv vil fremhæve. Hvad vil du tage frem som en af de billeder? Det behøver ikke nødvendigvis være det bedste billede, du har taget, men det kan også godt være et billede, der på en eller anden måde har fået en helt bestemt betydning for dig. Er det nogle af dem her, som du har taget med til os i dag, som du vil nævne? Jamen, der er det, der hedder Ronald Ray Brights. Ja. Det er, jeg er ude for mange år siden faktisk, nogle brudkjoler ude overgår gods. Og der var 5 ude eller sådan noget. Så tænkte, vi stod i en allé, at lyset er bedre op i den anden ende af alléen. Så vi går lige derop. Så de her brud, de drager afsted. Jeg kom til at gå bag ved dem. Og jeg nåede at tage 2 billeder, mens de kom gående. Og det blev et af mine bedste billeder nogensinde. Fordi det er sådan noget liv over det billede, ikke? Så er der jo Michael Schumacher portrættet. Som vi kiggede på lige før også. Ja, vi kan jo lige prøve at tage det frem en gang til jer. Ja. Det er et helt specielt billede. Altså, og det var også noget med, at jamen, jeg havde brugt 15 sekunder på at tage det. Jeg fik indstillet kamera, så han sad inde i... Han kørte fra Ferrari på det tidspunkt. Den der røde væg og sådan noget. Så er der et billede af Robert Kubica i Canada, hvor han får et lille skub med små 300 meter i timen og rammer en mur med 235. Okay. Og bilen går i små stumper, og han bliver kastet ind igennem hele Formel 1-feltet, der kommer med de små 300, uden at ramme nogen af dem. Og rammer et autoværn og lander lige foran mig. Og det var klart, den var så voldsom, den ulykke, at det er sådan noget, man rystet over lang tid efter. Og jeg var 100% sikker på, at han var død. Det var han altså ikke. Han gik ud af hospitalet dagen efter. Ikke? Og det var så et af de billeder, vi er 3 i hele verden, der har de billeder. Og det er en af de mest berømte ulykker i Formel 1. Altså, om de er fantastiske som billede, det ved jeg ikke, men det er jo en oplevelse. Det er en historisk skrivning, kan man sige. Ja, for det er nogle billeder, der bliver taget frem om 10, 25, 50 år igen. Ikke? Ja. Der er jo mange, men sådan lige kom. Det er meget godt lige med de her eksempler, for vi skal jo faktisk til at slutte nu her. Vi har været lidt omkring dit liv, og vi har været lidt omkring det her med at fotografere. Så tusind tak, fordi du gav dig tid til at komme ind og fortælle om det, Ole. Jamen, selv tak. Og dermed er vi nået frem til vejs ende i Welcome to My World, som den her gang handlede om Ole Jacobsens liv. Ole Jacobsen, der jo er kendt som den utraditionelle fotograf i Randers. Tak fordi I kiggede med, og jeg håber at se jer alle sammen igen i næste uge. Welcome to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then.